Hej YouTube. Jeg vil gerne lave et Manchester City hold til FIFA 13 Ultimate Team. Og hvis man vil gå ind og se, hvor meget det sådan cirka kommer til at koste, så kan man gå ind på det, der hedder foothead.com, og så gå ind i det, der hedder Squad Creator. Og så er der også, at det skal hedde Manchester City. Save. Og så kan man så vælge hvilken information. Jeg ved ikke helt, hvilken information jeg vil vælge, men jeg tror, jeg vælger... Jeg vælger den her 4-2-3-1. Og som målmand vil jeg så have Joe Hart. Og som CB vil jeg have Kompany. Altså bare normalt. Jeg tror, at en form bliver nok lidt for dyr. Og som den anden CB vil jeg have Liscut. Og som venstreback vil jeg have Kelechi. Som højre bak vil jeg købe Richards i første omgang, og senere vil jeg nok så købe Maicon. Som CDM vil jeg have hvad nu hedder Tore. Den anden defensiv midt vil jeg have. Jeg ved godt, det kommer til at blive lidt dyrt, men så vil jeg gøre Nasri. Nej, ikke Nasri. En midtbane, så tror jeg vil tage ham der Barry. Jeg ved godt, han ikke er så god, men jeg tager ham lige der, så kan jeg altid se, om der er en anden, jeg kan tage. Og som offensiv midt vil jeg så have Nasri her. Og Silva her. Og så vil jeg gøre Tevez om til center forward. Eller købe ham sådan. Det finder jeg så ud af. Og så vil jeg købe Akroyo heroppe. Det hold er dyrere, end jeg plejer at købe, men det er også et rigtig godt hold. Og i min video, så vil jeg også komme til at se, når jeg trader, så jeg får råd til holdet. Og det var sådan bare egentlig det for den her video. Hej YouTube.